Hejsa YouTube. Jeg laver lige den her video for at sige, at I må undskylde den sidste video af unboxing af Logitech G35, som jeg har på nu. Der er sorte bjælker ude i kanten herude. Der. Sådan sorte bjælker herude, og så over i den anden side. Der. Ja. Der er sorte bjælker. Og så er grafikken dårlig. Det er 240, hvor jeg normalt plejer at lave dem i 720. Så det er lidt træls. Men det var bare det, jeg ville sige. Og så går det nok lige lidt tid, før jeg lægger næste video op. Ja, så det var alt, hvad jeg havde lige for den her gang. Så håber jeg, at vi ses igen. Farvel.